Hej, og jeg skal lige se. Jeg tænkte, at den her overskrift, den lidt kræver en forklaring. Så det vil jeg give jer. Ja, det er sådan set rigtigt, hvad der står i overskriften. Det er ikke clickbait eller noget som helst. Jeg stopper med at blogge. I hvert fald i en periode. Jeg tror, at jeg er en af de bloggere, der gennem tiden har modtaget mest hate. Uden selv at lægge specielt meget op til det. Jeg ved godt, der er nogle bloggere, der modtager mere hate, meget mere. Men det er måske også nogen, som lægger lidt op til det og skriver nogle rigtig provokerende ting med vilje. Og det gør jeg slet ikke. Det har aldrig været med vilje. I hvert fald meget få gange, jeg har skrevet noget for at provokere nogle andre. Jeg har delt mine meninger på bloggen. Det er min blog, og det er en personlig blog, og det må man sige, det er. Og det her, jeg deler alt mellem himmel og jord. Og ja, det føler jeg bare ikke for mere. Især de sidste par måneder, der har jeg modtaget rigtig, rigtig meget hate. Jeg vil ikke kalde det kritik, fordi at, det kan jeg sådan set godt klare. Men når folk skriver til mig, at de håber, at min datter dør, og at de vil pande mig ned på gaden, og at de håber alverdens dårlige ting for mig og min familie, det er bare ikke mere. Så jeg siger fra, og det betyder altså, at jeg må melde fra på bloggen. I hvert fald en periode. Jeg havde ellers planlagt en hel masse rigtig gode indlæg. I hvert fald nogle indlæg, jeg har brugt rigtig lang tid på at lave. Inden for de næste par uger. Men jeg har slettet nogle af dem, og nogle af dem har jeg gemt som klade, så jeg altid skal udgive dem en anden gang. Hvis nu jeg vælger at komme tilbage til bloggen, og jeg føler, at der er noget, der trækker i mig. Det er der i hvert fald ikke lige nu. Så vil jeg fremover ikke rigtig være til at finde nogle steder, tror jeg. Måske jeg vil bruge min Instagram igen. Det er stadig ikke sådan helt besluttet omkring. Jeg tror, at jeg fremover vil bruge min private Instagram rigtig meget, hvor det kun er mine venner. Og så vil min almindelige Instagram måske være lukket ned i en periode. Jeg ved det virkelig stadig ikke. Jeg skal lige overveje det. Jeg har ikke brugt Instagram i dag med vilje. Jeg har forsøgt at cutte alt fra, som jeg føler kan have en negativ effekt på mig. Med nogle rigtig, rigtig lede kommentarer, og sådan har det bare været i alt for lang tid. Og det kan jeg bare ikke længere. Jeg bliver rigtig, rigtig ked af det. Jeg bliver slet ikke lige så ked af det, som jeg gjorde, da jeg var yngre. Men jeg bliver ked af det. Jeg vil gerne takke jer, som var rigtig, rigtig søde i mit indlæg i går. Ikke nødvendigvis jer, der gav mig ret. Fordi det har jeg ikke brug for. Men jer, som i hvert fald formulerede jer anerkendende og rart. Især til jer to, som faktisk arbejder inden for sundhedsvæsenet. Som gav mig ret i nogle af de ting, jeg havde skrevet, som jeg havde læst, som jeg har læst nogle steder, men som jeg ikke havde givet kildehenvisninger til, som rigtig mange af jer blev vrede over. Nu er det jo sådan, at min blog er min blog, og jeg behøver ikke uddybe, hvor jeg har mine facts fra, men det var facts. Det er nogle ting, jeg har hørt, det er nogle ting, jeg har læst, det er nogle ting, jeg har undersøgt, og det er vigtigt, altså det er fint for mig at fortælle jer, at det er sådan, det er, og der behøver I ikke skrive til mig, at jeg skal give kildehenvisninger og bla bla bla, for hvor jeg har de facts fra, for dem har jeg, og det er nok for mig at vide, at jeg ved det. Jeg vil lige uddybe, at når jeg skriver, at amning er bedst for barnet, så er det fordi, at det er det i langt de fleste tilfælde. Og så må I ikke tro, at jeg er så dum, at jeg ikke ved, at hvis barnet ikke bliver mæt af mors mælk, så skal man ikke give flaske. Det ved jeg godt, at hvis barnet ikke bliver mæt af mors mælk,
så må man give flaske i en periode, så kan man måske fortsætte amning, eller man kan ikke fortsætte det, og så er det sådan, det er, så må man give op, og det er helt okay. Og der er også nogle helt i orden årsager til, at man stopper med at amme, og at man vælger det fra. Det er sådan set heller, det var faktisk overhovedet ikke det, indlægget handlede om. Indlægget handlede om, at jeg synes, at amning fortjener en chance hos alle. Og jeg synes, det er super ærgerligt, at der er rigtig mange, der vælger det fra, før de har prøvet det. Fordi vi jo ved, at det er det bedste for barnet. Og dermed ikke sagt, at man skal amme for enhver pris. Det skal man ikke. Man skal klart gøre, hvad der er bedst for barnet og mor. Men jeg synes stadig, at man skal give det en chance. Også selvom det ikke er lykkedes første gang. Jeg har en veninde, som fik brystbetændelse. Rigtig slem brystbetændelse. Og endelig hun kunne simpelthen ikke amme efter 2 måneder. Hun havde startet med supplerende flaske. Og hun havde brystbetændelse 3 gange. Og jeg har selv haft brystbetændelse 1 gang. Og jeg var virkelig tæt på at sige, at jeg kan ikke mere. Så jeg forstår så godt, at man vælger amning fra, hvis det simpelthen er for smertefuldt, fordi det får hverken barn eller mor noget godt ud af. Det handler mere om den der beslutning, man har taget på forhånd, før man har prøvet det. Jeg vil ikke amme et barn, fordi det er lige så godt at give flaske, og så kan far også hjælpe. Det er rigtigt, det er mega dejligt, at far kan hjælpe, det vil jeg også ønske, at Christoffer kunne nogle gange. Men nu har jeg jo også valgt, at jeg vil have et barn nu, så må jeg jo tage den konsekvens, at det desværre kun er mig, der kan hjælpe Lille, når hun er sulten. Det er også hårdt en gang imellem. Det betyder, at jeg ikke kan komme ret meget ud, og jeg ikke kan være væk fra Lille lang tid ad gangen, og hun kommer så over hos mig, og der er også ting, som er super nederen ved at amme, og det gør rigtig ondt det første stykke tid. Men det her, det var ligesom ment for dem, som er i gang derude. Det her indlæg, det var ligesom til jer, der sidder og har ammet en uge, og tænker, jeg kan ikke mere, det gør så ondt. Som vi alle sammen har prøvet, som har ammet. Forfærdeligt. Så er det bare lige for at sige, der er også det her, og der er det her, og der er det her, og det er bare mega nice at amme. Det var faktisk ikke engang et indlæg, hvor jeg vil bare lige, ikke engang forsvare, jeg vil bare uddybe, fordi der er ikke noget at forsvare, fordi at jeg mente virkelig aldrig nogensinde noget ondt med det indlæg. Og jer, der har læst det sådan, I må virkelig have læst det forkert, eller sidde i en situation, hvor I faktisk er rigtig ked af, at det med amning ikke kunne lade sig gøre. Det kan jeg godt forstå jer. Altså, det er også super ærgerligt, men vi ved jo alle sammen, hvad der er bedst for vores børn. Og hvis det ikke har været amning, der har været bedst, så er det sådan, det er. Og fred være med det. Der er en grund til, at de anbefaler, at man ammer. Det er fordi, at det er bedst for langt de fleste børn. Slut. På et finale. Jeg gider ikke tage den diskussion mere. Og I skal også stoppe med at spamme min Instagram med de der kommentarer. For jeg gider det ikke mere. Jeg er ude. Bum. Jeg slutter min blog. Jeg sletter den ikke. Men jeg stopper med at blogge en periode. Indtil jeg føler, at jeg får lyst igen. Og hvis jeg aldrig får lyst igen, så stopper jeg simpelthen bare med at blogge. Jeg kan ikke holde til, og min familie kan ikke holde til, for eksempel dødstrusler. Lilles far, Christoffer, synes det er rigtig ubehageligt, når der er folk, der skriver, at de vil slå Lille ihjel på diverse måder, og jeg får private beskeder med dødstrusler. Det gør man altså ikke med et lille barn. Uanset hvor forfærdeligt menneske man vil synes, jeg nu er, så ønsker man ikke nogen børn. Børn døde. Det er tydeligt psykopater, der skriver det, for der er simpelthen ikke nogen mennesker, der kan ønske, nogle almindelige mennesker, der kan ønske nogle børn døde. Og Lille har i hvert fald aldrig gjort, jeg er noget 7 måneder gammel. Altså. Jeg vil stadig gerne sige tak til alle jer, der har været her alle de her år. Det er jo ikke noget negativt til nogen af jer. Jeg har fået langt flere bedre eller gode kommentarer, søde kommentarer, støttende kommentarer, end jeg har fået hate. Men det hate, det fylder bare så meget i mig. Det er ikke engang fordi det fylder meget i mig. Jeg kan simpelthen bare ikke overskue og skulle forsvare mig selv hele tiden mere. Jeg gik lige fuldstændig ud, fordi Lille snakker i babyalarmen. Jeg kan ikke huske, hvad jeg vil sige. Hvis jeg en dag kommer tilbage, så har jeg en masse gode indlæg klar. Det kan være, at de overhovedet ikke passer til den tid.
Men dem jeg havde lavet til de næste par uger, nogle af dem har jeg stadig klar. Jeg håber, at I får det mega godt. Haters or not. Jeg har været rigtig glad for at blogge. Jeg har også været rigtig ked af at blogge i perioder, men jeg har mest af alt været rigtig glad for at blogge. Ha' det mega godt. Tak for støtten. Tak for de mange søde kommentarer og så videre. Jeg håber, I får det mega, mega dejligt.